navn er Jesper Mortensen. Jeg har vognmandsforretningen Bent Mortensen i Aarhus og er 5. generation. Bent Mortensen er et familieejet vognmandsfirma, som har ligget i Aarhus siden 1929. Fyns Kranudstyr leverer alt mit løftegrej fra stropper, cirkler, krydsåg, spændegjorde. Alt hvad jeg skal bruge til en altid vognmandsforretning med løftegrej. Når vi har løftegrej, der har vi 2 forskellige slags. Vi har jo stropper og vi har kæder. Og jeg bruger kun Gonnebo, fordi det er nemt at arbejde med, og du kan konfigurere det, som du gerne vil bruge det. Og du kan få reservedele, og det er heller ikke lige så tungt som kongolegaen. Hvis du skal have nogle store kæder, så kan du stadigvæk gå en klasse ned. Der kan du det er bare nemmere at arbejde med, og du kan få det lige som du gerne vil have det, og du kan konfigurere det, som du gerne vil have det med integreret opkorter eller løs opkorter. Om du vil have en åben krog eller en lukket krog, eller om du vil have med sikkerhedspæl på krogen, når de lukker. Der er bare utallige muligheder at vælge på.